Velkommen tilbage. I dag, der spiller vi videre på mig, som er sådan lidt tilbage. Ja, det er stadig super prestige. Ja, ja. Og så har vi Ralle. Med, det er mig. Ja. Yeah. Okay. Nå, og vi spiller 3v3. Klasse 2v2. 3v3 den her gang. Destroy. Og Søsten Destroy. Erosion eller Erosion. Eller hvad man nu kalder det. Hvad kalder du det, Ralle? Erosion, eller hvad fanden? Erosion! For lol der. Nå, hvem tager på? Det gør mig. Ja. Det gør mig! Ja, ja. Det gør mig. Jeg tager B. Og så tager vi A B. You can see me too! Bagfra! Åh, oh, bagfra, Philly! Det kom i! Jamen, det er folk ringer til mig og skriver til mig på Skype. Det er belastende. Går du rigtigt? Der er en, der lige ringte til mig. Hvad du laver? Ej, hvad er du laver? Så. Ikke til bomben. De ved, at bomben er der, så de sidder garanteret og camper ved. Så pas lige på. Bagfra, hvis de skal campe nogle steder. Bagfra. Ja, du kan høre dem. Ja, ja. Lol, spiller du en P? Ja. Ralle, har du hørt ham, hvis jeg ikke havde sagt det? Ja, jeg kunne godt høre det der duk. Ja, eller sådan, lige da han hoppede ned fra det, eller sådan noget der. Ja. Så jeg var smask, så tænkte jeg bare, fuck! Okay, jeg tager bomben igen. Jeg ruller. Ruller med din kage, ruller. Ja. Der kommer en derovre. Secondary, som det er fem år, din frag plejer at ligge. Hvad har du der? Semtex. Farvel. Jeg har ikke engang mærket ham. Nu skal I høre det her på. Det er Philip, det falder i hans hovedskalle. Hva? Det er Philip, det falder i hans hovedskalle. Ja. Jeg ved ikke hvad. LOL, ham der, han er i hack prestige. Prøv lige at kigge, hans prestige er væk. Ja. LOL. Hack. Det er 100% hacket. Det er mig. Jeg hader hackers. Ja. Yeah. Mouse. Hackers. Rave kill. First loot. Slump. Sådan. Godt. Baby. Hold, jeg kan ligesom putte dansk i går. Og jeg tager last kill med Predator. Friendly predator missile inbound. Frode, så er der fanden på hendes kald. Du kan se min trolling! Du ser lige level. Staffs. Hallo, som I kan se, jeg typer så hacker og suger af helvede til. Altså. Jeg har en råd firkant rundt om din BH! Lol. Hold nu kæft. Ja, sådan sker det, når man hacker. Stor jeg hacker! Hacker svin, altså. Jeg kan ikke lide det. Jeg tager B. Defend the objective. Jeg hækker altså. Fordi så får vi en runde, de her, de er fucking dårlige. Prøv så der. Fuck, jeg kan ikke ramme, man. Du er lige så godt som mig. Vi bliver
nødt til at give... Ej, Vilhelm, du rammer fandme bedre end ham der. Det skider jo. Det gør du altså. Han brug... Hallo, Vilhelm, han brugte hele magasin for at ramme mig. Et ja, et fire. Så er det bare lidt epic fail. Mhm. Lol, så lige var de. Host. A host, Tommy. Setting up game tissue. Nåååå. Vil jeg sige, at mangler, der er host. Det kan være, det er mig, der ryger ud. Nej, vi så det allerede røgnet ud nu. Mm. Ja, ja, det ved jeg godt, men det bliver bare spørgsmål. Se, det hedder har du set det? Fedt. Nå, okay. Headshot! Så tæt på jumpshot med sammen. Se, jeg tager lige der. Hvor går det fælles ud? Hvorfor? Hopper ham jo ikke! Okay, vi lader mig så bare skal ned. Du ser, jeg bare døde sådan et slag, så bare ned. Åh, oh, jeg overgiver mig. Jo! De fik oven en hel space. Ja, og vi tager to omgange, har jeg sagt det til. Fordi sidste gang, så var den på 25. Yep. Ja, og det gider I nok ikke at se, men det skal være sådan de der 10-15 minutter eller sådan noget. Tornel. Okay, vi tager den øverste, vi tager ground, så vi tager begge baner. Okay, godt, så tager... Okay, kan I godt høre, om det blæser larm lige nu? Nå ja. Det gør den altså. Helt vildt. Hvad er den at larme af helvede til? Nej, ikke. Det gør min mor. Min mor larmer nogle gange, når hun kommer hjem. Hvad med din mor? What the fuck? Din mor plejer at lave. Kom nu, 38 fucking kills til 1000 headshots med MP7. Han owner jer, hvis I skal spille. Hey, jeg er faktisk lige kommet med i en gruppe, som hedder Fortress of Gamers. Jamen, vi er jo lige... mange medlemmer. Og nu skal... Hallo, det er mig, der får mit navn, Panda, så jeg kan tage dig det. Og nu kaldte det mig for helvede. Ej. Du var med. Prøv at gætte, hvor mange der er medlem. Du har inviteret Vilhelm. 20.000. Nej. Jeg har ikke inviteret 20.000. Det går rundt sig. Lol, er du med i den? Hvem? Hva? Er du med i den? Nej, jeg er ikke med i den. Hvorfor? Hvorfor siger I så, at I har inviteret mig? Nej, jeg gættede bare, hvad det hedder, hvad den der klan den var på, og så siger Ralle, at det er ham, der har lavet klan, og det passer ikke. Og så siger han, jo, det passer, men enten så siger jeg... Enten så er det 300, eller så er det 3.000. Det kan jeg ikke. Okay, det skal du okay meget. Gælder det mindst eller flest? Hva? Hva? Gælder hvad, altså en god klan, er der mange, eller er der få? Altså en god klan, der er cirka de der 200-300, fordi det skal ikke være for meget. 200-300? Oh, yeah. Alle, prøv. De der Counter-Strike-klaner, ikke? Altså dem, der spiller for ægte penge. Og de der, til, altså den der, du ved, MV2-klan, jeg har været med i med Quickscope i går. Mm. Der var altså 2.000 medlemmer. Seriøst? Yep. Så det var også MV2? Ja. Og jeg var tæt på at spille sådan, okay, professionelt, eller ikke sådan professionelt, men var tæt på at kunne tjene penge på at spille med sådan noget der hedder Quickscope. Og så only Quickscope, og så klan mod klan. Og du kan selv spille Ralle, det passer. Hvordan begyndte du at tjene penge på det? Nej, jamen, ikke sådan at tjene penge. Vi spiller bare mange, hvad det hedder, altså vi spiller mange klan mod klan, og så only Quickscope. Men det er lige meget, det skal vi ikke snakke om nu. Nu skal vi snakke om MV3. Ja, men Zoom, du kan lige så godt lige finde en ny. Ja, okay. Hey! Vi har søgt en af sløj igen, eller hvad? Ja. Nej, du må nation, hvis I gerne vil have det. Ja, ja, det poler vi så meget i. Ja. Så lyver han igen. Kommer garanteret ind igen lige om lidt. Ja. Ja, de holder to. V er det ikke 5? Tror jeg nok, det er. Jo, altså, det tror jeg, det er 5 eller 6. Ja, det er. Bliv nu inden for helvede, mennesker. Ja, for fanden. Sådan er jeg. Åh, klar, klar, mor. Klar, mor. Lige dagligt. Yes.
der stjerner, og til 1000 der stjerner. Jo, jo, det er overhovedet, jeg prøver mig. Og Sly Pink. Clan Wars. Clan Wars, nej, det only sniping. Okay, og vi pawner. Okay, er I med på det? Eller ham der siger Frosty, han siger, det skal være only sniper. Nå. Hej. Okay. Din mikrofon muted, så lige hurtigt. No sniper. All. Ej, nu går den lidt lort. Sorry, YouTube. Fand bare lige vent. Jeg kan fandme rende mig i røven med det der klamme Var de ikke only sniper? Okay, hallo, vi er 3B. Det kunne også være only sniper, please. Hvorfor kan det ikke være only sniper? Det er ikke også pænt sæt. Der er sådan en grejer. Hvorfor er det ikke only sniper? Jeg sidder og siger, at Ole snakker, men nu sidder han ikke engang på at snakke. Jo, han gør. Nej, han gør, jeg kom den ene. Jeg er ligeglad, jeg prøver at sikre. Ål! Nå, jeg måske ikke engang selv sniper. 2 sekunder. Bravo. Ej, I mister B, lille mor. Gå væk med at tage vores B. What the fuck, Bravo? Shit. Okay, der var så to. Der er to han med B lige nu her. Where's it? Losing Alpha. Losing Alpha, A. Oh my god. Der er to han med B. Jeg er secure. Okay. Ej, det sker ikke. Hallo, kom nu, dreng. Vi skal lige til Hopes. Vi skal til at gå med LOL. Okay, lol. Jeg tror sgu de hacker. Enemy copper incoming. Okay, det tror jeg det hack. Hack, det er fedt. Losing Bravo. Losing Bravo. I slapped away. Oh my god, de har fået et hack helikopter. Hit the, oh my god, he's in. Hold nu, he's good enough. Og husk, vi skal ikke bare give free kills til dem. Det er det samme som at give dem gratis killstreaks. Og så har vi tabt. Jeg tror, det er første gang, jeg taber i domination. Securing Charlie. Ah! Charlie. Det er farligt, skyd den der ned nu. Securing Alpha. Okay, skyd den der ned, Rolle. Vi kan ikke gøre en skid, hvis der ikke er en, der skyder den fucking helikopter ned, altså. Det er den, der står og nakker os hele tiden. Så fæk. Alle skyd nu for helvede. Skyder den der ned. Jeg har fucking. Du er 6 score, så du bliver nødt til det. Kom så. Åh, for helvede. Ja, vi har tabt den. Kom så. Lol, de sidder og skyder os lige igennem den der. Nej, det gjorde jeg ikke. Jo, den der, du står op af, ikke? Den sad han lige og skyder os lige igennem. Det gjorde han altså med mig. Det gjorde han igen der. Explosive decoy on the way. Ja, for et træn. Vi skal have, vi skal have den der. Sådan. Kom nu. Hallo, Ralle, spil nu med en klasse, du kan finde ud af, at du har en 1-10-score, det er free kills. Altså. Du vil have været FK. Har FK? Når du vidste, vi skulle spille, altså. Den var flot, mand. Ved I, hvad FK står for? Nej, ved I, det slår bare for, at man ikke er der. Lol. Fuck, det er awesome. Ej, du ikke. Jeg prøver at se, om jeg kan pille B. Det prøver jeg, ja. Nej, hallo, beskyt nu! I skal beskytte! Ja, jeg tager C. Han
skal beskytte i stedet for. Prøv at kigge, hvor meget de beskytter frem for, hvor meget de angriber. Kan jeg skyde en sexual watch? Jo, det er en sexual watch. Jeg havde spurgt, det var din skole. Sådan. Oh my god. Men ej, hallo, det er meget, hallo, vi okay, det nu koncentrerer vi os, altså. Vi kan altså godt... Vi kan... Hvis vi holder den her, ikke, så vinder vi. Så vinder vi, helt seriøst. Det kan vi godt. Bare hold og være ligeglad. Jeg tror, de wallhacker på sig. William, vær nu ligeglad også. Bare sørg for at beskytte. Så vær ligeglad. Kom nu, hallo, vi vinder. Op. Vi vinder om 3 point. Kom nu, guys. Det kan vi fandme godt. Ja. Jeg fik lige triple. Men lad nu være med at løbe ud af det hele beskyt. Så, ja, se. Ja. Åh, oh, den 6. Fuck det godt. Han er sun. Prøv at se, det ikke er øjeblik. Prøv at se der. Hvor godt det er lavet, det der. Hvorfor? Det er godt nok lavet, men alligevel. Hvad det hedder? Det er jo fordi, du løber hen og direkte capture. Altså, jeg står derhen. Oppe og oppe. Det er godt. Siger Mausi, siger Foski. Når vi ser YouTube, håber jeg nød det. Hej hej.